Nu er det jo sådan, at Amalie, hun har skrevet et nummer, som jeg har fået æren af at lægge noget musik til. Og jeg skal virkelig prøve at lytte til ordene. Det er nogle rigtig, rigtig smukke ord, der er i. Jeg skal gøre mit bedste for at synge klart, så man kan høre dem. Thank you.